Velkommen til Office Together. Vi er et kontorfællesskab i den sydlige del af Horsens. Vi har lige bygget til endnu en gang og har plads til små 30 virksomheder. Vi er en meget blandet skare af virksomheder, der sidder her, og meget god kollegialt fællesskab. Vi er et meget socialt kontorfællesskab, kommer hinanden meget ved, har nogle sjove sociale arrangementer. Vi kan godt lide at hygge os med rundstykker en fredag morgen, eller holde en grisefest. Hver dag så mødes vi selvfølgelig en stor flok og spiser vores madpakker sammen i kantinen. Og om fredagen, der har vi en sød dame, der kommer og bærer kage, så hele huset dufter af kage fredag formiddag. Vi har kontorer fra enkeltmandskontorer op til 6-mandskontorer. Vores husleje starter fra 2200 kroner, og vi kører konceptet, at alt er inklusiv. Wi-Fi, rengøring, gratis parkering, der kommer ingen ekstra regninger. Vi har fået et dejligt stort, lyst mødelokale, hvor I jo selvfølgelig kan få nogle gode møder med jeres kunder og gæster. Der er selvfølgelig store skærme, så I kan præsentere jeres materiale. Vi har selvfølgelig adgang 24/7. Du får din egen nøgle, der passer til fordøren og til dit kontor. Der er alarmbrik, så vi passer godt på huset. Har du lyst til at være en del af vores fællesskab, så ring endelig til mig. Så giver jeg en kop kaffe og en rundvisning. Så finder vi et kontor, der matcher lige dine behov.